her. Anden dag i Shenandoah Nationalpark. Og gået 687 km nu. Nej, det har passer ikke. 687 miles. Har gået 687 km i hvert fald også. Men første nat med mit nye setup i med en Blackrock Hut. Jeg valgte at sove ude i mit telt. Det var som sædvanlig en beslutning, men måske en mindre kløgtig en, fordi det var rimelig slanty underlag. Det var enten noget, der var skråt, eller sådan noget på en masse sten. Og jeg turde sgu ikke at lægge på alt for mange sten med mit nye tynde underlag, selv med mit ligunderlag under mit underlag. Så jeg har ligget lidt skråt, men jeg havde puttet de her små limklatter på hele ligunderlaget på mit telt, som gør, at man ikke så nemt glider. Det må man sige, det virker i hvert fald. Normalt ville jeg have skåret op 30 gange i løbet af nat, fordi man stille og roligt glider ned, hver gang man drejer sig. Så bliver det sådan lidt en rutsjebane. Det skulle jeg kun gøre en 2-3 gange, og relativt moderat og mest for at gøre det, for at forhindre, at jeg røg helt ned. Så og den nye kvilt, selv med min sygdom, så har jeg holdt varmen rigtig fint. Jeg havde en footbox. Den er sådan et helt åbent tæppe, sådan en kvilt her. Den er så lavet i dun, så det er ligesom en sovepose. Så kan man lukke den til den ene ende. Der er både en lynlås, og man kan snøre den til, så man kan få den lukket ind, så man kan få fødderne lukket ind. Det har jeg valgt at gøre lige nu i hvert fald. Til dels på grund af temperaturen, men til dels også på grund af snotten i hovedet og den lette feber i kroppen, så og den det er en god investering. Den er jeg allerede glad for. Så vi satser bare på, at jeg kan holde liv i min ligunderlag. Kun 1000 miles endnu. Plus lidt. Men ikke meget. Så men jeg ville også, de havde nogle bear poles, og det er altså ikke striberstænger for bjørne, selvom man kunne have troet det, så er det til at hænge sine foodbags op, og de andre ordninger er egentlig meget smart. De er en lille smule besværlige at håndtere, men virker som om de er rimelig vedligeholdelsesfri. Og det vil sige, at de er rigtig svære at udlægge. Også for mennesker, fordi nogle af de her bear cables, jamen der har det været fuldstændig har det nogle gange været i stykker, og man kan bare se de der kabler, de skal skiftes, men de der bear poles, de virker faktisk de virker gennemtænkte. Så måske kunne det være noget, man kunne gør andre steder også, jeg ved det ikke. Jeg satser på, at der kommer et billede eller to af dem, det ting, jeg kan vise, hvad det er. Men reelt set, så har man en lille løftestang, hvor man så hænger sin madkasse på, og så hænger man den så op på en lille krog, højt op i luften, eller 3 meter op i luften, og så kan der hænge, ja, der er sådan en lille juletræ, hvor der kan hænge 8 foodbags rundt om den her ene bærpål. Meget smart system. Selve hotsene, jamen dem satte jeg også på at tage et billede af, for det fik jeg heller ikke gjort, men det ligner et shelter. Der var ikke så meget nyt der. Og så er der sådan rimelig crowded, fordi de her afstande mellem shelterne, de er de her 20-21 miles, der er ikke rigtig noget andet imellem. Så skal man da sove herude i krattet herude. Og det kan man godt, men det er altid lidt en lille smule besværligt. Og man skal så ting ned og så videre og så videre. Så jeg satser på, at der også kommer et billede af et
bærkæben. Det er min selvfølgelig en hot. Jeg skulle lige holde øje med her, at jeg ikke blev kørt ned, når jeg gik over vejen her. I dag står på 21 miles, hverken mere eller mindre. Det er ligesom det, der er muligheder. Og i går gik jeg, den sagde 21 på papiret, men mit Garmin-ur sagde ikke 21. Min krop sagde ikke 21. Min tid i forhold til, hvad jeg gik i tempo, sagde ikke 21. Så, men min GodHook-app sagde 21. Men i dag skal jeg gå 21. Og jeg holder i hvert fald ikke hurtigere end 2,5 i snit. Det er bare sådan der. Selv med de her, som man kan se, så er det rimelig fladt. Det går lidt op og ned, men der er ikke særlig meget. Det er noget, man burde cruise igennem. Så det sætter jeg egentlig stor pris på nu, at kroppen ikke er helt lige fuldt ved gøre. Og der ikke rigtig er de store muligheder for at gøre det kortere. Ellers er det meget, meget kortere. Men 21 miles, det er jo stadigvæk også en god distance. Det er et gennemsnit for de første 50 dage, tror jeg. Og ikke sådan 45 dage, var 14 miles. Så 21 er jo noget mere. Og med sygen over i kroppen, så kan jeg godt sige, at det er okay godkendt. Så skulle jeg have ligget og sovet inde på mit hostel en dag mere? Jeg tror det ikke. Der var ikke det der aircondition i sådan hostel der. Eller ikke hostel. Det var faktisk et motor. Det var jeg ikke sikker på, at det gjorde det bedste for min krop. Eller gjorde det bedre. Så det var bare ud og klø på. Jeg skal jo fremad. Her var der faktisk et sted, hvor man godt kunne. Lige tidligt nok, ikke?